mere gas på. Ja. Og så slipper du koblingen lige så stille. Så har jeg ikke været. Sidste tur 1. Kom så. Vis hvad du gør. Så er bare satan. Har du med? Du kan godt. Nå, 1. Der var knald på. Næste omgang kører. Men du brugte ikke bremsen. Nej, det gør jeg nemlig ikke. Du er kraftedeme god, Christina. Og satan. Og spritkørsel og det hele. Og så fatter man jo ikke, det er Nielsen. Han er ikke tørt, at man kører hans bil, hva'? Det er Nielsen. Hvad siger det, Nielsen?